Så er det tid til julekalender. Det magiske botthorn. Der var engang for længe siden nogle nisser fra et land langt, langt væk bag de grønlandske bjerge, som blev fordrevet fra deres slot af en ond, led heks. Og netop der havde de levet i fred og fordragelighed i 2400 år. Heksen kastede også en forbandelse over nisserne, som betød, at de ville være uheldige dagen lang, indtil nisserne kunne finde det forbandelsesfjernende magiske botthorn, som kunne botte så højt, at enhver forbandelse forduftede op i den blå luft, og alle ville blive glade. Men den dag skete det altså, at den onde heks fordrev nisserne, og de måtte flygte til et andet land. De sejlede med skib helt til Danmark, fordi de havde hørt, at danskerne var gavmilde med risengrød. Nisserne elskede risengrød. Og her fandt de en lille skole, hvor der fandtes et loft, fuldstændig som det, de kendte fra slottet bag de grønlandske bjerge. Og her mente de kunne bo i fred. Men de kunne alligevel ikke slippe en følelse af vrede over at være blevet fordrevet, så de var lidt knottende og lod det nogle gange gå ud over skolens elever og lærere. De drillede faktisk rigtig meget, men forbandelsen ramte også dem ind imellem. Spørgsmålet er nu, om de må nogensinde vil finde det magiske botthorn. Endelig var det blevet december. Børnene var i kælderen og øvede musik, og spillede og hyggede sig, og der var godt og grundigt gang i den. Det var en god dag. En af nisserne var kommet ned i kælderen for at lytte lidt med, og stod og rockede lidt over i hjørnet, og syntes det var rigtig god musik, børnene spillede. Uheldigvis på grund af forbandelsen var der en ledning, der blev rykket ud af keyboardet. Det så nissen og ville straks hjælpe. Men forbandelsen ville, at han kom til at træde på ledningen og faldt. Ja, det må I undskylde. Jeg tror godt, den kan laves med lidt lim og lidt tape. Ja, der kan I se. Heksens forbandelse virker for fuld kraft. Vi må håbe, at nisserne finder det magiske botthorn inden jul, så julen kan blive uden uheld og fyldt med glæde. Se med i morgen.